Miriam Marie, lejlighedssøgende. Shoutout til alle lejlighedssøgere. Kære netværk, vi har en bøn til jer. Hjælp os med at finde et dejligt sted at bo. En treværelses for to, helst i København. Vores maksbeløb, det er på 10. Inklusiv forbrug, det kan vi lide. Find os en lejlighed, så bliver vi glade. For vi skal studere nu i flere år. Så hvis du kender nogen, så tag din telefon og ring os op. Mail er også fin, Facebook kan vi lide, så kontakt os gerne. Ansvarlige og søde, det er vi. Vi kvitterer med lidt mad og vin. Find os en lejlighed, så bliver vi glade. For vi skal studere nu i flere år. En lejlighed, please, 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 please.